100.000. Så mange mennesker over 65 er ensomme i Danmark. Derfor oprettede Ældre Sagen i 2024 Ældretelefonen, hvor ældre mennesker kan ringe anonymt og tale med en empatisk frivillig, når livet føles svært. Målet var ambitiøst. Der skulle gennemføres 1.500 samtaler første år, 3.000 i år 2 og 7.000 i år 3. Der var brug for en indsats, som kunne skabe opmærksomhed, kendskab og konkrete samtaler. Under overskriften "Når livet slår knuder" udviklede Ældre Sagen en stærk og involverende kampagne. Knuden symboliserer det, der går ondt, men som også kan løsnes, og den kan ændre form, så den bliver en aktiv del af fortællingen. For at sikre, at kampagnen ikke bare blev set, men også følt og forstået, blev kampagnebilleder og film optimeret ved hjælp af AI-baseret neurotest og eye-tracking. Kampagnestrategien var delt op i 2 faser. Den første fase handlede om at skabe opmærksomhed og kendskab. Den anden skulle konvertere opmærksomheden til opkald. Resultaterne blev løbende optimeret ved at monitorere klikrater, opkald og performance-data. Kampagnen var målrettet mennesker over 65 år. Lidt over halvdelen bruger online og digitale medier, men en betydelig andel er stadig analoge. Derfor var det nødvendigt at anlægge en bred mediestrategi med både digitale og analoge kanaler. Mediebudgettet på ca. 900.000 kroner for de første 12 måneder blev primært brugt på tv, social og dagbladsannoncering. For at øge reach blev der derudover fokuseret på gratis platform. Resultaterne var overvældende. Allerede efter 11 måneder havde Ældretelefonen gennemført 4.536 samtaler. Det er mere end 3 gange så mange som målsætningen for hele første år. Gennem strategisk mediebrug og kreativ kommunikation har Ældretelefonen ikke bare skabt kontakt og menneskelig dialog. Den har givet tusindvis af ældre en følelse af at blive hørt og forstået, når livet slår knuder.